kan filme mig lidt. Åh, vi sidder pandet ham der. Det er en rigtig, rigtig god start. Det kommer til Tjern. Han er ikke så glad for at score mål, så det er meget godt at være foran. Så bliver han presset. Hvis han også bliver pandet ind til sidst. Du har allerede foran med 3. Han scorer ikke 3 mål i kampen. Åh, oh, shit. Hvordan kan det være, den lyser der på? Jeg ved det ikke, det er et eller andet galt med min telefon, tror jeg. Hvis jeg klikker, så bliver det endnu lysere, tror jeg. Ej, hvad lavede jeg? Nu blev den smadret video. Jeg troede, det blev ved. Åh, det er godt. Kom så, Suel. Alle vidste, hvad. Altså, hvis han havde lavet panden, havde han lige vel ikke selv taget. Gypsy, du får den med 3. Oh my god.